I denne video vil jeg vise, hvordan man knytter produktvarianter til et masterprodukt. Jeg vælger katalog og produkter. Så finder jeg mit masterprodukt. Jeg vælger fanen varianter og klikker på tilføje varianttyper. Fra drop-down-menuen vælger jeg min valgmulighed og klikker på gem. Så skal jeg tilføje varenummeret for den første produktvariant. Finder jeg varenummeret på den næste produktvariant. Og så tilføjer jeg den sidste. Til slut klikker jeg på gem produkt. Jeg har nu knyttet produktvarianterne til masterproduktet.